Mit navn er Miki Mathisen, og jeg lytter til Filmnørdens Hjørne, fordi at WD's Definitive kun er den anden bedste podcast her i vores lille stræbende samfund. Jeg hedder Thomas Schultz. Jeg lytter til Filmnørdens Hjørne, fordi jeg synes, det er klogt, vittigt, uopstyltet og personligt. Hej, mit navn er Peter P.T., og jeg lytter til Filmnørdens Hjørne, fordi film skal høres som podcast, mens jeg kampsveder på en cross-trainer i fitnesscenteret. Yeah! Hej, mit navn er Mia, og jeg lytter til Filmnørdens Hjørne for at holde mig opdateret med filmviden. Hej, mit navn er Liv, og jeg lytter til Filmnørdens Hjørne, fordi da jeg boede i Frankrig sidste år, hørte jeg hjørnet hver gang jeg fik hjemme, og så var det som at være hjemme med gode venner omkring en.